Hej, jeg hedder Tobias Skandrup. Jeg er postdoc ved Center for Landdistriktsforskning. Jeg er en blanding af en sociolog, en politolog og en antropolog, som har en Ph.D.-grad i udviklingsstudier. Det er forankret i etnografisk arbejde, så det vil sige, at jeg interesserer mig for en masse forskellige emner, altså menneskelige handlinger og sociale dynamikker i de kontekster, hvor de udspiller sig. Så er jeg interesseret i, hvordan mennesker organiserer sig. Især steder, hvor de er marginaliseret. Altså hvor staten er, eller markedet er rullet sig tilbage. Siden starten af året her, der er vi gået i gang med et projekt, der handler om den grønne omstilling i landdistrikterne. Og mere konkret, hvordan vi kan tænke vedvarende energianlæg, hvordan de kan forankres lokalt. I øjeblikket er der meget snak omkring lokal modstand af vedvarende energianlæg, og meget tænken centreres omkring, hvordan den her modstand den kan overkommes, så vi kan få sat de her anlæg op, som jo også er vigtige for, at den grønne omstilling kan realiseres. Vores idé er, at man skal tænke det på en anden måde. Man skal tænke på, ja, netop hvordan kan de her energianlæg forankres lokalt, så de skaber en værdi i lokalsamfundene, og så de genererer en anden økonomi, der kan føde ind i den lokale økonomi. Så det, vi vil gøre, det er at kigge på nogle af de positive eksempler. Fordi der er selvfølgelig en masse lokal modstand rundt omkring, men der er også nogle gode eksempler på folk, der er engageret og deltager aktivt på et tidligt stadie, og hvor vedvarende energianlæg bidrager til den lokale økonomi. Landdistrikterne er jo på mange måder marginaliserede områder, og der eksisterer en masse fordomme og antagelser om landdistrikterne. Konkret i forhold til det, jeg forsker i her, der er det her udtryk, der hedder NIMBY, altså not in my backyard. Så der er den her idé om, at folk, navnligt og især i landdistrikterne, ikke gider have for eksempel vindmøller eller solceller i deres baghave. Men hvis man bare graver en lille smule dybere i det, så kan man se, at det er mere komplekst end det. Altså det handler ikke om, at man ikke nødvendigvis vil have de her vindmøller i sin baghave. Men det handler om, at vindmøllerne devaluerer lokalområderne, uden at borgerne er involveret i opsætningen af de her vindmøller. Og uden at vindmøllerne genererer en økonomi, der kommer lokale til gode. Og uden at det ligesom passer ind i de liv, som de lever. Så jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi lytter til folk i landdistrikterne, så vi kan skyde nogle af de her antagelser og fordomme ned, og så vi også på samme tid kan lade folk leve de liv, de synes, der er de liv, der giver mening for dem i de her områder. På den måde bliver det et mere mangfoldigt samfund, vi kommer til at leve i.